Beboerne i Bredgade i Lem blev tidligt i morges vækket på en ganske brutal måde. En 18-årig mand kørte en bil frontalt ind i et hus og forårsagede, som vi kan se her, store materielle skader. Bilen var stjålet, og han havde desuden heller ikke noget kørekort. Politiet har taget en blodprøve for at undersøge, om gerningsmanden var påvirket af alkohol. Man rammer muren med 60 km i timen cirka, så må vi sige, at de er heldige med, at der ikke sker dem yderligere end småskrammer.